speaker på området her i dag. Det er Ditlev Nissen og Kirsten Christensen. Og Kirsten, hun er certificeret ikke-voldelig kommunikationstræner og også bestyrelsesmedlem i Livkom, livsberigende kommunikation, og har en hel masse anden erfaring, som også vil være relevant for os i dag. Og Ditlev, han er tidligere underviser på Center for Konfliktløsning, og har også arbejdet med facilitering og med at få fællesskaber til at fungere i mange, mange år. Og det har han blandt andet gennem sit firma, som hedder Levende Lokalsamfund. Men jeg vil ikke tage mere tid. Nu vil jeg simpelthen give over til først Ditlev. Så skal lige have lyd på, Ditlev. Ja, med tusind tak, Signe, og jeg vil starte med at dele min skærm. Det må være den der. Kan I se den skærm, jeg har der? Og så laver jeg et slideshow ud af den. Det tror jeg godt, I kan se. Er det ikke rigtigt? Jamen, tusind tak for invitationen, og skønt at se så mange her sådan fredag eftermiddag. Det er første gang, jeg deltager i fredag med fællesskab, men det er jo fantastisk, at vi kan mødes på den her måde. Så rigtig hjertelig velkommen, og jeg håber, at I kan bruge det, som Kirsten og jeg bidrager med. Signe har sagt lidt om mig selv, så at jeg vil straks gå videre og sige, hvordan jeg ser på konstruktiv konflikthåndtering. Jeg ser det, at det består af 4, jeg kalder det discipliner: at forstå, møde, løse og forebygge konflikter. Og her i dag, der vil jeg sige noget om at forstå konflikter, og Kirsten vil sige noget om at møde konflikter. Og så i den breakout room, I skal ud i, der vil I så opleve en proces, der er med nogle meget klare spilleregler og rammer og spørgsmål. Så det er sådan den del af de 4 discipliner, som vi kommer til at møde i dag. At der findes ikke nogen fællesskaber, der er konfliktfrie. Altså at konflikter, det er tilværelsens udfordring til os. Og for et stykke tid siden, der blev jeg spurgt om, hvad er den mest almindelige konflikt i et fællesskab, og hvor som jeg ser det, så er den mest almindelige konflikt, det er, at vi er for dårlige til at håndtere de konflikter, der er. Altså vi mangler kompetencer til at håndtere konflikter. Konflikter, som jeg definerer det, og som det er defineret i Center for Konfliktløsning, ses som en uoverensstemmelse, der skaber spændinger i og mellem mennesker. Og det består så af 2 elementer: en sag, altså uoverensstemmelsen, og så relationen, som når der er konflikt, er der så spændinger i den ene eller i begge parter. Og når der er konflikt, så er der en mulighed for, at det kan gå helt galt, og der er adskillelse eller stagnation, eller der går kamp i den. Men det er også en mulighed for at få et dybere kendskab og dybere forståelse af hinanden, og vende konflikten til en udviklingsmulighed. Fordi når der er konflikt, så er der ligesom noget, der er spændt og sidder fast, og det handler om at få frigivet den energi, der er fastlåst, og få den i spil på en ny måde. Så når jeg er optaget af konflikthåndtering, så er der mange årsager til det, men 2 af dem. Det ene, det er, at jeg oplever, at mange fællesskaber har rigtig meget strid og fnider, og det handler om at vende den her strid og fnider til at samarbejde om at virkelig gøre vores visioner. Det er den ene ting, og den anden ting, det er at fremme individuel trivsel og fælles handlekraft, fordi hvis folk de trives og trives, så er der også store chancer for, at fællesskabet har en stor handlekraft til at udfolde sine potentialer. Så at det her, det er konflikttrappen, det er jo det, der sker, når vi kommer i konflikt med hinanden, så træder vi ind på konflikttrappen. Konflikters dynamik, det er, at konflikter fører til forandringer, og forandringer fører til konflikter. Det er simpelthen, det er en dynamik, der er i livet, og vores opgave er jo at lære at håndtere den her dynamik, så at det ikke fører til en destruktiv kamp, til adskillelse eller til stagnation i fællesskabet.
dynamitten i fællesskab, eller ikke i fællesskabet, men i konflikter, eller det de består af, det kan man sige, det er sådan 3 overordnede ting. Det ene, det er, at vi oplever forskellighed som en trussel mod vores behov og værdier, altså den måde, den anden taler på, eller tænker på, eller handler på, det ser jeg som en trussel mod mine, eller nogle andres behov og værdier, så det er noget, jeg vil slås for, fordi det er vigtigt for mig. Den anden dynamit, det er vores kommunikationsmønstre, og nogle gange så kan de slå gnister og være med til at tænde ild, sådan at vi får gang i konflikttrappen. Man taler også om konflikteskalering, og en eskalator, det er jo det, vi har på metrostationen, som bare kører helt af sig selv. Så hvis vi ikke griber ind, så er det sandsynligt, at den udvikling, som vi ser på konflikttrappen, bare vil køre helt af sig selv. Det sidste element i dynamitten, det er noget med magt og magtmisbrug og ulige magtfordeling, og helt præcis hvad det er, vil jeg ikke komme ind på, men det er i hvert fald noget med, at der kan være en overhund og en underhund. Altså der kommer en ubalance i den sociale relation, og overhund og underhund kunne være et billede på det. Men der er ikke kun en trappe, konflikttrappen, der er også konfliktskytrappen. Vi taler om, at vi lever i, eller at vi danskere, vi er konfliktsky, og hvis man ser i forhold til det sydlandske, hvor de er meget ekspressive og råber og skriger og sådan noget, så er vi sådan lidt mere mutte og folder hænderne og sådan, så at der er de her 2 dynamikker, enten man kan sige det meget ekstroverte og uderfarne og meget synlige, men der er også det mere introverte og tavshed, hvor at det foregår indre processer, og vi folder armene, og vi siger nej, og vi trækker os for fællesskabet, og det er der, hvor vi taler om, at der kan være stagnation, mens på den anden, der kan være adskillelse eller kamp, eller nogen, der kommer til skade, så ligesom fællesskabet stagnerer, når vi er konfliktsky. At det, der gælder for begge trapperne, det er, at når vi er der, så er vi drevet af vores impulser, altså vi kommer i følelsernes vold, og når vi er i følelsernes vold, så mister vi overblikket. Vi er mere opmærksomme på den ubehag og uro, der er i kroppen, og alle de indre dialoger, der kører, og ude med pegefingeren, og vi mister orienteringen. Så at kunsten er jo at prøve at komme tilbage til uoverensstemmelsen og finde ud af, hvad søren er det handler om, og hvad er det for nogle ting, jeg har på spil, eller mine bofæller har på spil, hvis jeg ikke er part i konflikten, men vidne til den. Det sidste, jeg så vil sige noget om, og som jeg synes er noget af det, vi mangler viden om, det er konfliktens dimensioner. Den her model kommer også fra Center for Konfliktløsning, og hvor at i centret, der taler man ikke om konflikttyper, men konfliktens dimensioner, fordi at når der er konflikt, så er der oftest flere dimensioner i spil i den samme konflikt. Og vi taler om de her, den strukturelle konflikt, som handler om de rammer, der er for fællesskabet. Det kan være den lovgivning og alle de love og rammer, der er for fællesskabet, men internt handler det også om den struktur, man har i fællesskabet, den ledelsesform, det formål og sådan nogle ting, som skaber rammen for fællesskabets daglige virke. Og hvor er de 4 andre, det instrumentelle interesser, værdier og det personlige, det er sådan mest det, som udspiller sig i dagligdagen, men de strukturelle konflikter, eller den strukturelle ramme, er også med til at skabe rammerne for, hvordan konflikterne udfolder sig. Så kunsten er, når vi skal se på konflikter, det er at finde ud af, hvor ligger tyngdepunktet henne af. At nogle konflikttyper, altså de 2 øverste, er til forhandling, mens de 2 nederste er til dialog. Og hvor så når vi skal finde ud af, hvordan skal vi løse konflikten, så siger man, jamen man skal altid starte med det, der er til dialog, fordi det er der, hvor vi får en større indsigt og en gensidig forståelse omkring den andens ståsted og holdninger og oplevelser og hvad der er sket. Og når det ligesom er på plads, så er forståelsesgrundlaget, og så kan vi begynde at gå ind og forhandle
en aftale eller en løsning, hvad det nu er, der skal forhandles. Nogle konflikter, jeg kalder det nemme at lokalisere. Det kan være en, der ikke har betalt sin regning, eller en bold, der er røget igennem naboens vindue, eller en person, som overfuser en anden person på et møde, og det er meget tydeligt, hvad der sker. Men andre konflikter kan være svære at lokalisere eller beskrive, fordi hvem er modparten? Er det strukturerne, er det reglerne, er det vedtægterne, er det ligesom, når sådan plejer vi at gøre det, er det noget, vi har vedtaget for 8 år siden, som var aktuelt dengang, men som ikke er så aktuelt i dag? Eller er der nogle alliancer, nogle grupperinger i fællesskabet, hvor nogen ligesom er mere magtfulde eller indflydelsesrige end andre? Og nogle af de her alliancer, nogle er synlige, andre er usynlige. Der kan være uformel ledelse og skjulte dagsordner og alle mulige ting. Gamle fællesskaber, mange af vores fællesskaber er gamle. Jeg bor selv der er 54 år gammel, og men ikke kun der, men også andre steder, kan der være stivnede strukturer og mønstre. Jeg oplever tit, når jeg kommer ud i fællesskaber, at man oplever, at der er en adskillelse mellem gamle beboere og de nye beboere. At de gamle, de har en eller anden form for rang og status, som gør det nemmere for dem at være i fællesskabet. De nye, de er måske ikke rigtig blevet inkluderet eller fået ejerskab til vedtægterne og strukturerne, arbejdsgrupperne og sådan nogle ting. Så nogle gange kan det være svært ligesom at finde ud af, hvad er det, der er på spil i en konflikt. Hvis jeg skal bruge de sidste par minutter, så kommer med nogle eksempler på dimensioner. I det instrumentelle her forleden dag i Christiania fabriksområde, hvor jeg bor, der havde vi områdemøde, og der var 22 punkter på dagsordenen. Og jeg gik selv efter 1,5 time, men nogle de sad der 4 timer, og der blev kørt runder, og vi nåede ikke halvdelen. Og det, der er meget typisk i Christiania, det er, at vi er rigtig gode til de små tingene, men de store, komme op i helikopteren og have de store principielle diskussioner, det får vi aldrig gjort. Andre steder, der kan det handle om, at det er altid de samme, der taler, at det er få nye stemmer, man hører på møderne. Andre taler om, at møderne er meget formelle, og der er fokus på det praktiske, men der er for lidt hygge, der er for lidt socialt, der er for lidt menneskeligt samspil på møderne. Eksempel på interessekonflikter, jamen det kan være, at man i et fællesskab, man har en politik for, hvordan man sælger boliger, og så lige pludselig så sker der et eller andet med, at der er nogen, der gerne vil sælge hurtigere, end det ellers er aftalt. Måske er det jul, eller de skal skrive under på en ny købsaftale og presser på. Og hvis det er så nogen, som har høj status i fællesskabet, så kan de måske få lov til en særsituation, eller man synes, det er synd for nogen at lade os give en dispensation. Og andre, de siger, hvorfor har vi regler, hvis de ikke overholdes? Det kunne også være, at de unge, der skal holde en fest i fælleshuset, og dem, der bor tæt på, de er interesserede i, at festen slutter tidligere, og dem, der bor længere væk, de er lidt mere tolerante. Værdikonflikter. Hvad er god kommunikation? Hvordan håndterer vi konflikter? Hvordan træffer vi beslutninger? Skal vi træffe dem ved stemmeflerhed, ved konsensus, ved sociokrati? Så alle de her grundlæggende værdisnakke, som er vigtige for at lære hinanden at kende og finde ud af, hvad er det, der er vigtigt, og hvad er det for en måde, vi skal lede vores fællesskab på, og hvad det er for nogle prioriteringer, vi skal have. Det sidste, det er jokeren, det personlige. Jeg oplever rigtig mange fællesskaber, hvor der er folk, der sådan har skyld og skam. Altså, at de synes ikke, de deltager nok, og de burde bidrage mere, og man slår sig selv oven i hovedet, og det er også den energi, man kommer ind med til møderne. Man er sådan lidt skyldig, og man synes ikke, man er god nok. Andet, det kunne være en person, som afbryder og har nedladende kommentarer på et møde. Handler det om et stort ego og en, som gerne vil bestemme, eller handler det om en person, som har oplevet sig krænket på en eller anden måde, en, der er blevet smidt under bussen, som har udviklet sig til en vanskelig fætter, men som egentlig det handler om det relationelle i fællesskabet. Nogle fællesskaber har syndebukke. Vi har rigtig mange syndebukke i Christiania, ikke? Altså, hvor vi flytter opmærksomheden fra den reelle konflikt og til syndebukken. Så at dimensionerne her, det handler om at finde ud af, hvad handler konflikten om, og hvor er tyngdepunktet, hvor er det, vi skal starte med at løsne. Og
Og for mig så handler det om, når vi skal lære de her ting og blive bedre til det, så handler det om simpelthen, at hvordan kan vi vende strid og fnider til at virkelig gøre vores visioner og leve vores værdier, fordi vi har så meget skønhed og potentiale i vores fællesskaber, som ikke bliver udfoldet, fordi vi sidder i de her konfliktspændinger. Tak for ordet. Tak, Ditlev. Jeg vil nu give ordet videre til Kirsten. Ja, tak for det. Og tak, Ditlev, for en rigtig relevant og vigtig perspektivering på det, vi skal snakke om. Så min opgave, det er så at fortælle lidt om, hvordan kan man møde konflikten, og hvad er det ikke-voldelig kommunikation eller giraffesprog kan hjælpe os med der. Så det vil jeg give lidt input til, og jeg vil også snakke lidt om den rolle, som feedback spiller imellem os. Og det kommer lidt ind på også, hvordan kan vi forebygge konflikter. Men lad mig starte med at dele min skærm med jer. Det skulle kunne se mit oplæg nu. Er der noget på skærmen? Ja. Så jeg starter med den der sætning: fred er ikke fravær af konflikter, men evnen til at forholde os til dem. Så vidt jeg kan se, så er konflikter det er noget, der er kommet for at blive. Det er ikke noget, vi nogensinde kommer af med. Og jeg kan godt lide det, som Ditlev peger på med konflikttrappen, at vi starter med bare at være uenige om noget. Og der har vi alle muligheder for at forholde os til det. Så længe vi bare er uenige, ser forskelligt på noget, så kan vi bruge dialogen, vi kan få snakket om det, vi kan finde en løsning. Og hvis vi ikke gør det, så kan vi være i gang med en optrapning. Og så bliver det sværere at forholde sig til dem, når man skal have flere færdigheder for at kunne arbejde med det. Så det, jeg vil pege på som det første, det er, at jeg kan godt lide at tænke, at konflikter, det er noget, der sker i et fællesskab. Vi har en A-person og en B-person. Og de kan være uenige om noget. Det kan være nogen, man arbejder sammen med, et team, man er i, eller det kan være ens bofællesskab. Men vi kan også lige et øjeblik kigge ud i den større verden og tænke, at A, det er Israel, og B, det er Palæstina. Og vi er alle sammen del af det her omgivende samfund. Og betyder det noget for dig, at Israel og Palæstina stadigvæk er i krig, og har været det i så mange år? Og så kan man sige, ja, til daglig tænker jeg måske ikke så meget over det, men hvis jeg tænker over det, så gør det en forskel i min verden, at den konflikt er uløst. Og sådan er det også i familien. Hvis onkel Hans og onkel Peter altid kommer op og skændes til familie kom sammen, så betyder det noget for hele familien. Eller hvis I er et fællesskab, hvor der er to, der har en konflikt, der ikke rigtig ser ud til at finde løsning eller komme til ro, så påvirker det alle i det fællesskab. Så at være opmærksom på, at de parter, der er i en konflikt, det er ikke kun A og B, der skændes. Det er også dig og mig, hvis vi der ikke er A og B, det kan jo være, at vi er. Men hvis vi ikke er A og B, så er vi inde i billedet som det, vi kalder den tredje side, eller det omgivende fællesskab. Og der er så spørgsmålet, hvordan får vi talt sammen om det, så det skaber kontakt og forsoning? At det er jo der, hvor dialogen kan få en chance. Og så vil jeg også sige, at det er jo ikke alle konflikter, der kan blive løst her og nu. Ikke fordi der ikke findes en løsning på dem, men fordi vi ikke får ideen. Vi er ikke kreative nok til at finde den gode tredje vej. Det skal jeg sige mere om. Så hvis vi går videre fra den her, så hvordan får jeg den til at bevæge sig? Der, ja. Så starter jeg med at pege på lidt af, hvad er det ikke voldelig kommunikation, vi som har som sit formål. Hvad kan IVK bruges til? Og det her det er sådan en standardformulering. Det er at skabe og vedligeholde den kvalitet i kontakten, der gør det muligt at opfylde begge parters behov på fredelig vis. Og at give frivilligt og med glæde gennem empati og ærlighed. Så det er ligesom de to ingredienser, som vi kan arbejde på at få til at komme til stede
at vi har empati med den anden, og vi udtrykker ærlighed om os selv, og at hvis vi giver til hinanden, så gør vi det frivilligt og med glæde. Fordi hvis jeg ikke gør det frivilligt og med glæde, så har det nok en pris i fremtiden. Hvis jeg er sådan, jamen, jeg gider egentlig ikke, men du har jo også gjort noget for mig sidst jeg flyttede, så nu bliver jeg nødt til at hjælpe dig med noget, ikke? Så er det jo ikke frivilligt og med glæde. Og så er det ikke så rart at være modtager af min gave, hvis det ikke er frivilligt og med glæde. Så det næste, vi så kan kigge på, det er sådan lidt strukturen i sådan en samtale, ikke? Fordi vi gerne vil komme fra et dømmende sprog til et kontaktskabende sprog. Og for sjov, så kan vi også kalde det ulvesprog og girafsprog. Så hvis jeg har et dømmende sprog, som jeg er vant til at bruge over for dig, så kan man sige, at jeg er ulv. Jeg udtrykker mig på ulv. Eller hvis jeg har fundet en vej til at finde det kontaktskabende sprog og snakke om følelser og behov og være åben for at møde dig og høre dig og dele mig selv på en ærlig måde, så kalder vi det giraf. Og det girafsproget kan nedtrappe. Hvis jeg er kommet op på den her konflikttrappe, et stykke op ad den, så kan det her hjælpe os med at trappe ned, så vi kommer tilbage til, hvad var det egentlig, vi var uenige om? Hvad kan vi gøre ved det? Hvordan kan vi forstå hinanden? Og det forudsætter jo, at jeg er villig til at dele min ærlighed på den her måde. At jeg er ærlig om, hvad der rører sig i mig. Vi kalder det iagttagelse, følelse, behov og anmodning. Og det er jo ikke en ærlighed, der hedder, nu skal jeg fortælle dig, hvad der er galt med dig. Du er også bare altid så et eller andet. Det er jo ulveærligheden. Så vi skal finde girafærligheden og sige noget om, hvad har på hjertet? Hvad ønsker jeg mig? Og anmodning, at det er jo, det kan vi snakke om en hel dag. Hvordan får vi en anmodning, der faktisk bevæger os fremad og skaber det, jeg ønsker mig? Så mange gange, så kan vi sige meget tydeligt, hvad vi ikke vil have. Jeg vil ikke have, at du gør sådan, og du skal holde op med det, og lade være med det. Men der har jeg jo ikke sagt, hvad jeg gerne vil have. Jeg ønsker, at du gør sådan. Jeg vil gerne have, at du begynder at gøre det her, i stedet for det der, og så videre. Være konkrete med det. Og så have indlevelse i den anden. Hvad sker der hos den anden? Hvad har den anden iagttaget, set, hørt, lagt mærke til? Hvilke følelser og behov har den anden? Og hvad ønsker den anden, der skal ske? Hvilken handling vil den anden gerne se? Så modellen her peger på, at det første, vi anbefaler, det er, at man arbejder på den her forbindelse. Vi kalder det empatisk kontakt. Når jeg kan mærke, hvad der er vigtigt for dig, og jeg kan mærke, at du har opfattet, hvad der er vigtigt for mig, så siger vi, at empatisk kontakt opstår eller udvikler sig. Og ud fra den her empatiske kontakt, det er faktisk der, hvor magien kan ske, at vi får en bedre idé. Så vi kan være i togtrækkeri, om det skal være min anmodning eller din anmodning. For eksempel, jeg vil til højre, og du vil til venstre, og det kan vi så skændes om. Men hvis vi kan finde den empatiske kontakt og høre hinandens behov, så er det måske, at vi begge to gerne vil gå lidt på opdagelse, og jeg har et behov for eventyr, opdagelse, undersøge nye steder, så jeg vil gerne den her vej. Og måske har du behov for tryghed og være i det kendte, så du vil gerne gå den vej. Hvad kan vi så gøre sammen? Hvordan får vi en bedre idé, så vi kan gøre noget sammen? Eller måske beslutte, at vi gør noget hver for sig. Det er jo også en mulighed. Men læg mærke til, at den her figur, som jeg godt kan lide at kalde den tredje vej, den nye løsning. Pilen kommer ikke fra min anmodning og fra din anmodning. Det er ikke et kompromis. Det er faktisk en ny løsning, der opfylder begge parters behov, baseret på behov fra den ene og behov fra den anden. Så det kan være, at den gyldne vej, den tredje vej, den nye løsning, er noget helt tredje, som ikke har noget at gøre med de første idéer, vi havde. Og det bygger på en grundantagelse om, at et hvert behov, jeg har, kan blive opfyldt på 1000 måder. Eller 1001, eller hvor mange I nu synes, der skal være. Så den anmodning, jeg har udset mig, det er jo kun en ud af de mange mulige måder, jeg kan få opfyldt et behov, som er noget, der er vigtigt for mig. Behov for fællesskab, for forståelse, for indflydelse, behov for at blive lyttet til, set og hørt,
mange ting, du kan nævne, som er behov, som alle mennesker har. Så det er sådan teorien, kan man sige, ikke? Og så kan vi lige gå til det næste billede, som er en måde at give sådan et overblik. Hvad er IVK egentlig for noget? Fordi her på den højre side, der har vi formen. Og det er jo det, jeg viste før med de to hjerter. Der er en iagttagelse, følelse, fordi behov og en anmodning. Og det er en form, det er en sproglig form, som ikke er den, jeg skal gå ud og sige til folk. Det er en form, jeg bruger i min egen bevidstgørelse. Og jeg kan bruge den til selvempati med mig selv, forstå mig selv. Jeg kan bruge den til at udtrykke mig ærligt, baseret på det, jeg finder ud af, når jeg bruger formen. Eller at modtage dig med empati, modtage den anden. Men lad være at gå ud og tale på den her måde til dem, du holder af. De kan ikke lide det, skal jeg hilse dig at sige. Det er der, hvor man siger, nej, nu har du igen været på kursus, og fri mig for det. Så formen, den er hjælpsom, når jeg gerne vil hjælpe mig selv med at finde tilbage til den der bevidsthed om, at vi er forbundet. Og det er faktisk det, der er i centrum her, at vi er alle sammen forbundet. Det betyder noget for mig, hvad du gør, eller ikke gør. Og jeg vil gerne, at vi giver til hinanden ud fra den der naturlige lyst til at bidrage til hinanden. Og bruger vores magt sammen med andre, ikke over andre. Og til det kan vi bruge sproget, og der er formen jo fantastisk til at hjælpe os med at finde sprog, der hjælper os, i stedet for at gøre det vanskeligere for os. Men det er ikke nok, at jeg har en fin girafsætning her. Når jeg ser, at du kommer senere end 20 minutter, så bliver jeg ked af det, fordi jeg har altså behov for at bruge min tid effektivt. Vil du fremover komme til tiden? Det lyder jo sådan lidt som giraf. Men der er stadigvæk en tænkning inde i mig, som hedder, det burde du ikke gøre. Så længe min tænkning ikke følger med mit sprog, så vil min kommunikation ud over ordene, så vil de jo stå i vejen for mig, fordi du kan godt høre, at jeg ikke mener det helt ægte og ærligt. At det er bare noget, jeg prøver selvfølgelig mit bedste på at sige noget, der er hjælpsomt, for ikke at optrappe konflikten, men du kan høre, at jeg tænker stadigvæk, at der er noget galt med dig, eller at der er noget, jeg vil bebrejde dig. Så det er det vigtigste for mig at præsentere faktisk, det er, at det her, det er essensen, og at formen er et hjælpemiddel til at hjælpe mig selv til at være i kontakt med den bevidsthed, så jeg handler ud fra den og taler ud fra den. Så har vi også her et billede, men jeg tror, jeg skal lige kigge på klokken. Gør det her lidt kort. Det er en anden måde at sige det samme på i virkeligheden, som har meget at gøre med feedback. Og det er jo, det er jo en måde at være opmærksom på, at konflikter tit handler om feedback, jeg ikke vil give. Og vi holder os tilbage fra at give vores ærlige feedback tit, fordi vi godt ved, at det kan eskalere. Og hvis jeg siger, hvad jeg mener her, så får jeg bare en konflikt, så jeg lader være med at sige det. Og det betaler vi jo så også en pris for. Så det at finde en måde at give min feedback, der har den her tegning hjulpet mig. Fordi det starter med, at jeg har en intention om at bidrage og berige livet. Og mine handlinger udspringer af det. Så der vil jeg gerne have din feedback. Er det lykkedes mig at bidrage? Eller er det ikke lykkedes mig at bidrage? Og jeg vil gerne være lige åben for begge slags feedback. Så hvis du fortæller mig, at dine behov blev opfyldt, så yes, så kan vi fejre det. Hvis du fortæller mig, at dine behov ikke blev opfyldt, så giver du mig en ny chance for at lære mere, forstå dig bedre, høre, hvad dine behov er, og give mig en ny chance for at bidrage og berige livet. Og det er jo det, som man kan sige i ikke-voldelig kommunikation bygger på den forståelse, at alle mennesker faktisk har det her ønske. Også når de gør ting, vi slet ikke forstår, så er det her drivkraften. Det kan vi så diskutere, om vi overhovedet kan forestille os det. Og så er der mere om feedback her, det vil jeg springe over. Og så vil jeg bare sige, at jeg slutter med nogle links til jer. I får jo det her, så I kan se noget af mit arbejde. Jeg har været med i en meget spændende projekt i Nepal, og været med til at lave nogle videoer og nogle kurser osv. Det kan I se mere om. Og den sidste slide, den vil jeg gemme til, når vi skal i breakout rooms. Så det var det, jeg havde forberedt at sige indtil nu.
Tusind tak, Kirsten, og ja, tusind tak til jer begge to. Jeg tænker, vi har fået en hel masse, blevet fodret med en hel masse her, som vi kan tage med os, når vi nu skal ud i breakout-grupperne, og så tilbage i den store gruppe bagefter. Så jeg tænker sådan set også med at kigge på tiden, at det er noget med bare at gå direkte til breakout-grupperne. Så jeg ved ikke, hvem af jer, der var, der ville... Nå ja, jeg skal lige sige inden da, det er mig, der står for det tekniske. Så jeg er lige i gang med at inddele jer her. Og jeg tænker lidt af jer, som sidder i grupper ude omkring, at I simpelthen bare går i jeres egne grupper. Så det er, hvis I er 3 eller flere til stede der, hvor I er, så behøver I ikke gå ind i en gruppe, så kan I ligesom bare lave jeres egen gruppe. Men I kommer stadigvæk ud i et rum, så vi ligesom får tømt hovedrummet. Men I er ligesom bare jer selv, og så resten sætter vi sammen i grupper. Så det håber vi er i orden. Og så vil jeg give det videre. Og jeg har delt et link, hvor der er en præsentation, hvor de spørgsmål er på den sidste slide i præsentationen. Okay, så I har alle sammen et link til det her, så I behøver ikke dele. Godt. Yes, jamen